Gid jeg havde nogle venner at spille musik med. Gid der var en eller anden, der havde en idé til, hvordan jeg kunne finde nogle venner at spille musik med. Hejsa! Mit navn er projektpioner Lasse, og jeg har præcis den idé, du står og mangler. Det er nemlig et koncept, som kan få dig til at finde nye venner, finde nye folk at spille musik med, bandmedlemmer og generelt folk at have nogle gode oplevelser med. Mener du det? Jeg mener det. Wow! Jeg snakker naturligvis om musikskole-café-aftener. Okay, så her er ideen. Jeg kommer helt vildt meget på Ballerup Musikskole, næsten hver dag. Og jeg kender egentlig ikke særlig mange, der går der, faktisk, desværre. På trods af det, at der går 1 milliard mennesker, og det er et oplagt sted at finde nye venner, fordi vi har samme interesser. Så vi mangler ligesom et eller andet, der kan få os til at finde sammen på en eller anden måde. Også så vi kan finde nye bandmedlemmer, hvis vi mangler det. Hvis jeg står og mangler en guitarist, det kan være, den perfekte guitarist går på Ballerup Musikskole, uden jeg ved det. Så vi mangler ligesom et sted, hvordan vi kan mingle med hinanden på en eller anden måde. Så jeg tænker, at man kunne lave nogle caféaftener, nogle månedlige caféaftener, hvor vi laver nogle filmaftener, listening parties, hvor vi alle sammen tager noget musik med, og så lytter vi til hver især vores musik. Brætspilaftener, whatever, alle mulige aftener, en gang om måneden, hvor vi så kan mingle og lære hinanden at kende og snakke sammen. Og ligesom finde ud af, hvem spiller hvad, og hvem spiller det osv. Og for ligesom at skabe det her sammenhold og noget ejerskabsfornemmelse på Ballerup Musikskole. Så ja, det er ligesom ideen, så den skal så bare videreudvikles nu og udføres. Jeg gør det i samarbejde med Ballerup Musikskole, fordi de får også noget PR og sådan ting igennem det, så de hjælper mig ligesom også. Yes, så det tror jeg ligesom er det. Helt sikkert!